Skal jeg kode rumtermostaterne til styringsboksen? Vi har den digitale model, og vi har den analoge model. Det vi gør, det er, at vi trykker kort på Select. Zone nummer 1 begynder at lyse. Det vi gør, er, at vi holder systemknappen inde, indtil den begynder at blinke orange. Det gjorde den der. Så tager vi den rumtermostat, vi ønsker på zone 1. Holder knappen inde. Og den lyser grønt, så den er nu kodet til zone 1. Vi prøver at kode den analog til zone 2. Trykker et kort tryk og et kort tryk mere, så lyser zone nummer 2. Vi holder systemknappen inde, til den blinker igen. Kom der. Så holder vi knappen inde hen. Og den kvitterer igen med grønt. Skulle den kvittere med rødt, er der noget, gået noget galt, og vi prøver at kode rumtermostaten til igen.